Søren, der har haft kræft som barn og fået sat det ene ben af. Målet var at få ham hele vejen op og ud for egen kræft. Kæmpe stort for mig, og noget, som har fulgt mig i alle årene efter den der bedrift. Det var på en eller anden måde sådan enormt rammende for hele projektet. Ikke kun den dag, ikke kun det år, men sådan for hele den der Rynkeby-tid. Og når vi så står her, der står ikke hvor mange 100 mennesker, og det lykkes, så det er fantastisk. Det var det, der gjorde, at jeg kom de sidste 100 meter, tror jeg. Det var at se alle dem, der stod hæppet. Hvordan er man selv, når man er presset? Hvordan er andre, når man er presset? Og hvordan kommer man igennem det sammen? Og det synes jeg bare, det giver et eller andet helt vildt. Altså, jeg sidder for gåsehud bare at snakke om det her. Jeg synes, det er fantastisk, at man bliver ved. Jeg synes, det er fantastisk, at man kan blive ved med at udvikle det her projekt til gavn for de familier, og specielt de børn, der bliver ramt. Jamen, det bliver jo som en familie. Og at jeg og mit hold så har bidraget kraftigt til det i den periode, jeg var der, det gør mig ekstremt stolt. Det gør det. Og det vil jeg for altid have som en kæmpe stolthed i mig. Og det er der aldrig nogen, der kan pille ud af mig. Jamen, det giver bare noget overskud. Så når man kommer hjem, jamen, så hverdagens problemer, de virker bare ikke så voldsomme. Altså, så ser man tilbage på sådan en oplevelse som det. Ja.